frivillige, de bidrager med noget helt ubetaligt. De bidrager med aktiviteter, som vi ikke ellers ville have haft, og tit med en kant, som er meget, meget værdifuld for universitetet. Og for den enkelte frivillige, der tænker jeg også, at man får noget med, man bliver en del af et fællesskab, og man får nogle kompetencer, som man kan skrive på sit CV, som arbejdsgiverne helt sikkert vil se på. Jeg hedder Annika. Og jeg hedder Mette, og vi er fra Anglia Engelsk Kulturfagudvalg. Og vi er her i dag for at lære nogle tips og tricks om, hvordan vi kan blive bedre til at være en frivillig organisation, og hvordan vi kan blive bedre til at, ved jeg ikke, have bedre kontakt med vores frivillige måske. Ja, rekruttere medlemmer og få gode idéer, til, også til den her film, som vi har alle intentioner om at deltage i. Jeg hedder Emil Augsen, og jeg er formand for Studenterrådet ved Aarhus Universitet. Og jeg er bare her i dag, fordi jeg synes, det er super fedt, at Aarhus Universitet sætter fokus på alt det gode, som frivillige gør. Fordi Studenterrådet arbejder rigtig meget med studerendes overordnede interesser. Vi synes, det er så fedt, at folk ligesom har fået øjnene op for, hvor stort et bidrag frivillige foreninger gør.